en anden måde at komme ind på musik på. Du får en anden forståelse for musik. En forståelse igennem imitation. Jeg spiller så meget jeg nu føler for. Altså jeg prøver ikke at nå et antal timer om dagen. Altså jeg sætter mig et mål, og så når jeg når det mål, eller måske tilnærmelsesvis at komme tættere på det mål, så overvejer jeg at stoppe. Det er meget tidskrævende og sådan noget, så det kan godt nogle gange være problemer og sådan noget med at kombinere de her forskellige dele af livet, sådan familie og drømme og skole. Jeg vil elske at spille professionelt. Det vil så være konservatoriet, vil jeg mene vil være det mest naturlige valg. Det er en fed måde at vise noget af sig selv på. Nogle gange, altså hvis jeg bliver spurgt, hvem jeg er, så vil jeg sige musiker.